Hej, jeg hedder Dorte og arbejder på Sorø Bibliotek. Jeg elsker at læse, og jeg elsker at fortælle om bøger. De bøger, jeg fortæller om i dag, dem kan du låne på biblioteket, men du kan også låne dem på eReolen Go. Den første bog hedder Schokomille, det store skildpaddetyveri, og er skrevet af Kirsten Sonne Harry. En dag finder Mille ud af, at hun kan forvandle sig til superhelten Schokomille ved at spise en helt særlig chokolade. Og superheltens første mission er at redde byens skildpadder fra en hensynsløs superskurk kaldet Slagteren. Slagteren er fuld af skumle planer, så Schokomille får travlt med at hjælpe byens indbyggere. Der er fart over feltet i denne historie. Comkeen og zombiejojoerne, skrevet af Andreas Nederland. Dette er første bind i en ny serie med YouTuberen Comkeen i rollen som superhelt. Comkeen glæder sig meget til at skulle holde sit første åbne LAN-party. Men ingen af de inviterede børn kommer. Og nu må han finde ud af, hvorfor børnene ikke længere ser på deres skærme, og hvem den mystiske børneekspert fra TV'et er. For børneeksperten har fået alle børn i Danmark til kun at lege med jojoer. I starten er alle voksne glade for, at børnene får lidt tid væk fra skærmene. Men det viser sig, at børnene er blevet hypnotiseret af jojoerne. Comkeen sætter sig for at undersøge sagen nærmere. Det er en vildt spændende historie. Nu kommer der en fagbog, der handler om hekseri. Bogen er skrevet af Maria Østerby Elleby. Bogen handler om krystaller, stjernetegn, spådomme, urter og alle mulige andre former for magi. Menneskene har alle dage været fascineret af magi. Vi har lavet amuletter, vi har ristet runer, vi har læst i hænder og i teblade, og vi har læst horoskoper og samlet på særlige sten. Forfatteren er ekspert i hekse, og i denne bog har hun samlet viden om krystaller, stjernetegn og meget mere, og så fortæller hun om heksens historie i Danmark. Den næste bog hedder Alt for Pipper og er skrevet af Mette E. Neerlin. Det er en morsom historie om Elinor. Elinor bor sammen med sin far og sin undulat, Pipper Willumsen. Pipper er den 5. undulat, hun har haft siden hendes mor døde, og hver undulat dør efter cirka et år. Så Elinor ved, at Pipper nok snart skal dø, og han virker også lidt slatten i det. Elinor beder til Gud i anledning af Pippers død, og pludselig lander der en meget sølle engel ude i skuret. Han er kommet for at fragte Pippers sjæl videre til Himmerigs port. Men Pipper er ikke helt død endnu, så Elinor og englen begiver sig ud på en vild tur tværs over landet, hvor de undervejs møder og hjælper forskellige mennesker. Karl og Dula og alle løgnehistorierne er skrevet af Karl Kvist Møller. Karl bliver sendt på bondegårdsferie på Venø. På bondegården der hjælper Karl pigen Dula og medhjælperen Allan. Karl hjælper med at passe gården. Men mest af alt nyder han dagene sammen med Dula. Om aftenen inden de skal sove, så fortæller Karl historier for Dula. De er så fulde af løgn og fantasi, og Dula elsker dem. Men så sker der det, at et par tyveknægte stjæler fra folkene på øen. Og pludselig er Karl og Dula kommet lidt for tæt på dem og deres skjulested. Men mon ikke de to seje børn kan klare sådan et par tyveknægte. Det er en sjov og spændende bog. FC Døden, skrevet af Christoffer Jakob Andersen. Albert og hans venner skal spille et par svære kampe på deres fodboldhold. Men deres ven Storm er blevet ramt af en bil på vej hjem fra træning og ligger nu i koma, og det påvirker dem alle sammen. I desperation indgår Albert og Storms søster Nadja, som er lidt af en heks, en aftale med selveste døden om at spille om Storms liv. Men det er svært at finde på et spil, hvor døden ikke har alle fordelene. Og da de finder på at spille fodboldkamp mod døden, så bliver alting meget mere kompliceret. Det er en virkelig sjov og spændende historie. Christian på sporet af dyrenes rekorder er skrevet af Christian Gintberg. Hvad hedder verdens største fireben? Er det sandt, at en falk kan flyve med 400 km i timen? Og hvad er egentlig det mest dødbringende dyr i verden?
Sammen med læseren, der bliver Christian meget klogere på alle dyrene. Glæd dig til at møde en vildkat, der efterligner dyreungers lyde for at lokke forældrene til frokost. Eller en padde, der kan undvære mad i 10 år uden at dø. Vi kommer også forbi et meget nuttet dyr. Krigerpigen, skrevet af Jakob Weinrich. 14-årige Olivia lever et helt almindeligt liv i Aarhus. Hun er bedste venner med Anna. Olivia går i skole og skal på lejrskole med klassen. Men mystiske ting begynder at ske, og en gammel mand dukker op og fortæller Olivia, at alt handler om hende. Hun er i virkeligheden en af de sidste i en sydamerikansk indianerstamme, og hun er blevet smuglet ud af Bolivia som baby, fordi hun er sit folks sidste håb. Da Olivia på lejrskolen bliver beskudt med en pustepil, begynder hun at spekulere på, om der er sandhed i det, den gamle mand fortalte. For hedder hun i virkeligheden Ayana, og er hun i virkeligheden en af de sidste i en ældgammel sydamerikansk indianerslægt? Det er hun, og hun er i stor fare. Midnatsskolen, skrevet af Maël Desare. Midnatsskolen er en skole for ikke helt almindelige elever. Eleverne her er nemlig alle mulige slags væsener, og på denne skole skal den 15-årige Simeon starte. Simeon er halvt vampyr. Nu er tiden endelig kommet, hvor han skal starte på skolen, og han glæder sig, og han får hurtigt venner på skolen. Men kort efter skolestart, så forsvinder Simeons roommate, og snart forsvinder flere elever. Da Simeons ældre søster også forsvinder, opdager han, at noget er helt alvorligt på spil. Men er han modig nok til at opklare det? Bogen er fyldt med humor og spænding. Spor, der hvisker, lyver. Skrevet af Sofie Swidt. Er det et nødstilfælde, hvis ens mor går ned i kiosken efter mælk, men ikke kommer tilbage? Drengen Bille er 12 år, og en sen aften opdager han, at han er alene hjemme. Hans mor gik ned efter mælk, men det er længe siden. Han beslutter sig for at ringe til et telefonnummer, som han har øvet med sin mor hele sit liv, og som han kun må bruge i et nødstilfælde. Og nu får Bille uventet hjælp fra en person, han ikke tidligere har mødt, og det viser sig, at Billes mor har holdt mange ting skjult for ham. Det er en vildt spændende historie om Bille, der kommer på en hestblæsende jagt efter sin forsvundne mor. Spøgelsesjæger, en uønsket arv, skrevet af Sandra Schwartz. Noah og Ellie er fætter og kusine. De er også bedste venner, og forskellige som dag og nat. Noah er bange for meget, og Ellie frygter næsten intet. En dag bliver Noah kontaktet af onkel Egons spøgelse. Egon er netop død under en spøgelsesjagt, og nu skal titlen som spøgelsesjæger gives videre til Noah, som er den næste i rækken. Jobbet er nemlig gået i arv i familien gennem mange generationer. Noah tager imod sit nye job, men han er ikke glad for det. Men Ellie lover at hjælpe til, og så bliver han mere rolig. Deres første opgave bliver at finde onkel Egons amulet. Lækre larver og andet småkrav, du kan spise, skrevet af Kirsten Hansen. Kunne du spise en græshoppe, hvis den var grillet eller dyppet i chokolade? I Danmark er vi ikke vant til at spise insekter. I mange andre lande, der har man gjort det længe. Men hvorfor spise larver, når der findes lasagne? Det svar kan du få her i bogen. Du kan også se mange andre landes insektlivretter, og så kan du også lære at lave dem. Team Vildmark, skrevet af Mette Vedsø. Dette er en historie om Bosse og hans venskab med pigerne Rio og Rimor. Rio og Rimor er to meget forskellige piger, men Bosse kommer godt ud af det med dem begge to. Bogen handler om, hvad der skete den sommer, da han sammen med Rio og hendes bror Tof legede i deres baghave, hvor de lavede deres egen version af tv-serien Alene i Vildmarken. Men bogen handler også om det, der skete til Rios fødselsdag, hvor hele klassen var inviteret med hjem til fødselsdagsfest. En fødselsdag, hvor der skete noget, som han håber at glemme. Hvad skete der, mon? Hvad er det, Bosse så gerne vil glemme? Denne bog er en fagbog og hedder Fra astronaut og balletdanser til dyrlæge, frisør og fodboldspiller, og er skrevet af Sofia Maria Brand.
I denne bog går du på opdagelse i 50 forskellige jobs. Du kommer for eksempel med på arbejde hos en musiker, en pølsemand, en kranfører og mange andre. Du hører om, hvordan en dag er som brandmand eller bager. Du får at vide, hvad det bedste er ved at være skuespiller eller smykkedesigner. Og du hører også om arbejdet med at lave computerspil og tegnefilm. Skyggedetektiverne, den forsvundne bror, er skrevet af Andreas Bogeskov. Hvor langt vil man gå for at redde en, man holder af? Billys voksne bror er forsvundet, og hendes far sætter en detektiv på sagen. Detektiven sover dog meget og er ikke særlig god. Billy møder detektivens 3 børn, Konrad, Sofia og Asmus. Og nu tager de 4 børn selv affære og roder sig ud i en langt farligere situation, end de havde forventet, da et lig af en pige dukker op. I kan godt glæde jer til denne første bog i serien om skyggedetektiverne. Krøniken om Missel End, Griffens opvågning, er skrevet af Benedict Myrow. Cedric O'Connor har altid boet med sin far i London, hvor faren arbejdede på et museum. Men nu skal de flytte til Missel End, da faren er blevet tilbudt et arbejde som lærer. Cedric mærker straks, at der er noget anderledes ved Missel End, og ikke mindst dens beboere. Cedric bliver venner med de 2 søskende, Emily og Elliot, og snart må de 3 børn indrømme sandheden om Missel End. Missel End er et mødested for hekse, troldmænd og mange flere. Og byens beskytter er en grif. Griffen udsætter Cedric for en meget svær prøve. Prøven gør, at han lærer en stor sandhed om sig selv. Cedric er slet ikke noget almindeligt menneske. Og er det egentlig sikkert for ham at være i byen? Fodboldprofeten, skrevet af Anders Molin. Viggo er ikke nervøs for at starte i en ny skole og få nye fodboldhold, for han plejer at have nemt ved at få venner, og han er ret god til fodbold. På hans nye fodboldhold, der går Tristan, som han kender fra sin gamle klub. Men Tristan er helt forandret. Sidst Viggo så ham, var han en middelmådig fodboldspiller, men nu er han ikke til at stoppe på en fodboldbane. Han hilser heller ikke på Viggo, og han har et uhyggeligt tomt blik i øjnene. Hvad er der sket med Tristan? Sammen med sin nye ven, Alex Arnold, beslutter Viggo sig for at finde ud af, hvad der foregår med Tristan, men det er meget farligere, end de havde forestillet sig.